Halvt mål. Så lige åbne op for den. Halvt mål højre. For at lave noget byild også. Sådan noget bredt ild, hvor du tager ud fra med fladet og så højre ind mod, så giver den en 20-25 stykker. Det er for højt. Tjek lavere i målet. Lidt højere end det. Du skal passe på ikke at rykke den over, men bare tage den stille og roligt. Så ligesom når John Travolta han peger. Hvis du bare er en anelse lavere i målet, så har du den. Så er det perfekt. Så gå ud på nogle af dem, der ligger længere til højre under pansermålet. Mor og barn. Og du kan tage forfra ved fladet.